Velkommen til Superdetektiverne. Superdetektiverne er et spil for friske detektiver i alle aldre. Jeg er Miss Harry, og jeg er den øverste chef for alle detektiver. Skynd dig at finde en forklædning og gå på forbryderjagt. Det er især vigtigt, at du fanger den grusomme Dr. Yes, inden han røver bankerne for 1 million detektivdollars. Hvis Dr. Yes når dette mål, vil han trække sig tilbage til Bahamaøerne og fremstille et dommedagsvåben, der vil give ham verdensherredømmet. Who does it, Gary? En dygtig detektiv har fundet den savnede kunstgenstand. En dygtig detektiv har fundet den savnede kunstgenstand. En dygtig detektiv har fundet den savnede kunstgenstand. Thank you.
Se godt på den rækkefølge, ledningerne blinker i. Du skal klippe ledningerne over i den samme rækkefølge. Ellers... Puh, ja, det var tæt på. Flot klaret. Nu kan vi bevise, at forbryderen har lavet bomben. Verdenspolitiet bekræfter, at endnu en farlig forbryder er taget til fange ved en heltemodig aktion. Du skal finde den falske pengeseddel. Det er den, der er forskellig fra de andre. Klik på den, når du tror, du har set den. Du har kun ét forsøg. Godt! Du fandt den falske pengeseddel, og vi kan nu fængsle forbryderen. Dusøren er din! Verdenspolitiet bekræfter, at en farlig forbryder er taget til fange ved en heltemodig indsats. Du skal samle postkortet, der er revet i stykker. Jeg er imponeret. Verdenspolitiet bekræfter, at endnu en farlig forbryder er taget til fange ved en heltemodig aktion. En dygtig detektiv har fundet den savnede kunstgenstand. Se på fingeraftrykkene. Du skal finde de fingeraftryk, der er magen til det grønne, øverst til venstre. Klik på det rigtige. Husk, du har kun ét forsøg. Rigtig godt klaret. Verdenspolitiet bekræfter, at endnu en farlig forbryder er taget til fange ved en heltemodig aktion. Thank you.
Politiet har gennemsøgt den eftersøgtes lejlighed, men desværre står vi stadig uden afgørende beviser. Hold godt øje med det telefonnummer, der pludselig dukker frem. Indtast det telefonnummer, du så på bloggen. Ja, hallo. Det er Hemmelig Henrik. Er det dig med de varme varer? Ja, der er vel ikke noget politi, der hører det her, vel? Det var det helt rigtige nummer. Jeg er imponeret. Verdenspolitiet bekræfter, at en farlig forbryder er taget til fange ved en heltemodig indsats. Det var fantastisk. Du har klaret denne mission på flotteste måde.